Velkommen til Social Run Bunk Club, Roskilde Festivals vildeste, sødeste og mest sporty camp. Vi er en flok gamle højskoleveninder, der har været afsted på Ros sammen nu de sidste par år, og selvfølgelig gerne vil fortsætte traditionen til Ros 2025. Vi er vilde med temafester, og vi sørger for at have et nyt tema på programmet hver dag, hvor der altid er en ekstra skør hat klar til nye gæster, som har lyst til at skære lidt ud. Vi værdsætter en camp, der ikke ligner en losseplads dagen efter. Og selvfølgelig bruger vi genanvendelig service. Vi er langt forbi engangstallerkener og plastikrus. Og nu til det vigtigste. Vi har nemlig fundet på noget, der kombinerer både motion og fest. Sig hej til løbebonks. En disciplin, hvor vi fejrer både sport og skål, og alle kan være med. Til vores event kan man blive en del af festivalens hurtigste tradition. Så kom forbi Social Run Bunk Club.